det er gratis at komme ind. Så er alle også med t-shirts på, vi er faktisk til undervis for. Så hvis man har lyst til at lære lidt, eller gerne vil blive bedre til et eller andet, så kan man hive fat i en også. Og så er vi der sammen med jer til at have det sjovt i dag og lære noget nyt. Så hive fat i os, vi er her for jeres skyld. Det er sgu sejt langt.